Så er det 20? Ja, 20. Gud ja, vi ejer vingården. Vi ejer vingården, havde jeg glemt. Kan du høre mig? Ja. Jeg kommer dø ind på det. Hallo, er vi enige om super til det sidste? Ja. Helt lige nu. Ja. Er det dreng, kan I godt høre mig? Vi kan høre det, vi kan. Ja. Hvor er det her? Jeg er ikke sikker på. Vi mødes brandbanken. Narko, nu husker du kraften med den sag. For helvede. Sgu da ikke min skyld. Vi mødes brandbanken. Ja, kom. Eller, jeg har en nemmere måde, jeg nu klipper bare op. Fuck. Skal vi så ikke også have en bandebil? Der er ikke bandebiler inde på serveren. Nej, sygt. Der er den anden. Ikke Marco, men der er den anden. Hvad hedder du? Nej, ikke radio. Hvad hedder du? Hvad hedder du, spørger jeg om? Bjørn. Bjørn, jeg TP'er dig lige. Hvad er dit ID? 23. Tror du på vingården? Vi har alle D'er på PC Maps. Nå, Ja. jeg giver jer en rundvisning. Ja. Det er så bandebil. Ja. Kæmpe stort til 3 mennesker, det her. Er det godt, Emilie? Du er ikke stille grimme. Hallo, hvad hedder I på Discord? Ja, altså. Jeg kan lige fortælle det bagefter. Jeg kan ikke tilhøre efter. Vi sætter os lige ind i mødelokaler. Vi skal lige holde en lille bande med. Også væk. Men da jeg så også hen ved mit garage, var der nogle andre, var der en anden, der lavede ind i det anden bande. Fuck. Det er Black Cobra. De er også i byen. Ja, det Ja, de spurgte os meget. Det kan I se, hvis I kigger ind på Discord. Jeg er til bedre om mig. Jeg husker ikke at tælle på radioen, når vi giver her. Bare sæt jer her. Bare handlinger. Ja. Og så bare sidde på stolen. Bare her, hallo. Ja, kom. Ja, eller vi kan bare. Man skal stå oven på stolen, bare de mange. Ja, okay. Lige som de sidder. Og bare lige William, der ejer sømmerne, han er fucking legende. Jeg er William og legende. Nå. Jeg skriver lige mit Discord her. Men altså, jeg er ikke inde på Discord. Skal jeg bare lige ved at gå på Discord? Nej, det behøver I ikke. I kan bare adde mig. Jeg tager et billede af det der navn, så tager jeg det bare bagefter. I kan bare adde mig, så kan jeg sende jer Discorden. Lige skriv det igen. Skriv det igen. Så der er det lige bagefter det her. Men hvad er det hashtag? Der er ikke noget hashtag. Det er fordi, jeg er ikke inde på Discorden. Det er abe_Philip123. Så prøv med stort, eller så prøv, nej, fuck. Det er abe_Philip123. Ellers kan I prøve at skrive jeres Discord her. Jeg har sendt dig en. Ja, jeg tror selv. Nå, hvad hedder du, sige du? Hvad hedder du? Jeg er lige, jeg hedder bare Marco. Med et eller andet virkelig grimt billede. Jeg skal skifte det. Ja. Der. Tilføj en ven. Der, hvad hedder han? Sådan der. Marco, jeg er altså. Har du addet mig? Ja, jeg har addet dig. Jeg har ikke fået en. Hedder du Marco? Nej, jeg hedder... Jamen, jeg er lige dig, fordi jeg laver det nu. Nej, det er ikke mig. Jeg er bare dig. Ja. Så.
Ja. Jeg hedder Morten. Ja, og så, hvad var det? Og så underscore. Ja, ja. Jeg har invited dig, Twig. Fuck, jeg kan ikke huske, hvordan det var underscore. Jeg har Fuck, andet. Vi er alle. fuck. Jeg har invited dig til Discord, Twig. Så kan du bare lige Marco, han er der. Ja, jeg kan ikke huske, hvordan det var underscore for helvede. Det er bare shift, og så den der. Shift er vist noget. Kan du, hvad har du tast på den keyboard? Shift, Shift, og så den der hedder, den der bindestreg, så er der underscore noget der. shift, bindestreg. Eller ved siden af højre shift. Shift. Nej, højre shift inden. Og så den ved siden af højre shift. Den trykker du så på. Den til venstre. Ej, jeg kommer til at sige. Altså, så det bliver det her. Hvor sagde du lå? Ved siden af hvad? Shift til højre er den en til venstre for den. Er shift den der, det er den der pil opad, ikke? Ja, pil op, pil op. Og så Ja, og så den, så holder du den inde. Ja, Altså, den du løber på, det er ikke den, du skal holde inde. nej. Det er den til højre, du skal holde inde. Shift og så hvad? Shift og så Og så er den til venstre ved siden af. CTRL eller hvad? CTRL. Nej. For helvede. Hvad hedder du på Nede under enter. Okay, jeg siger hvad jeg hedder. Ja, Makro med stort M i går. Mhm. Så har Og så 5, 11, 67. Og så hedder den her. Så fik du det? Fik I det? Jeg har addet Marco 5, 11, 67. Makro 5, makro med stort M, ikke? Ja. Ja, det er også mig. Ja, jeg har fået den. Ja. Der er en, der hedder Abe Philip med en super på billede. Ham der, sådan mig, der er der også dig til det. Ja. der er egentlig 18 år. Ham der, så er du også mig. Så. Nå, kom. I får lige en lille rundvisning. Jeg kunne også bare gøre taste af, men... Nej, det er fint. 2 sekunder. Bare lige lukke den her. Marco, du må også godt tage en hat på, hvor den der... Hvad må jeg tage på? En hat på, bare ikke en BLS-hat. Nej, jeg går på sådan noget. Fint. Nå, Marco, det der hår, det er faktisk rigtig godt til dig. Nej. Jo. Nå, fuck det. Kom. Ja. Lad være med at løbe. Ja, men det var med løb. Og det her, det sker, hvis man gør noget forkert. Ja, rolig. Nej, så bør man lige Hvad er det tage. herinde? Hvad er det herinde? Okay, ølrum eller hvad? Dejligt. Nej, så turrum. Nå, Ja, okay. Så lader vi ligesom om dig her. I det 23. Så lader vi ligesom om du er Gissel. ja, men hvor er det noget? Hallo, kan jeg ikke Så lige få sætter en du der noget på knæ her. Ja, fuck, sæt dig, mand. Sæt dig på. Og så skyder man den så, eller tager en transfornøgle eller sådan noget. Nå, eller bare gør sådan noget. Nå, ja, undskyld. Mit hoved. Du må godt hejse dig op. Eller kan jeg ikke lige få et gøb egentlig? Nå, men så får du, så skal du have en SMK eller sådan noget. Så skal vi lige ned og røve noget. Nå, okay. Ja. Der er appelsin. Ja. Må jeg gerne lige, med alle drenge må jeg gerne... Nå. Jeg tror ikke, jeg må tage en appelsin. Hvad sagde du, Marco? Må jeg gerne tage nu en appelsin? Det gør du bare. Nå, jamen, jeg tror også en, så... Ja, det er meget stort. Ja, det Det er nok rundt. kan jeg godt Her laver vi mad. Ja, sindssygt. Så sidder man bare hernede. Jeg lader vaske lige hænderne. Eller jeg har fundet vores naturhånd. Bare, hvor er du? Ja, det må du heller lige gøre.
Ja, Kom. sådan der. Jeg troede, at det skulle da et køleskab, det der. Hvad fuck er det her? Køleskab. Se, så kan vi gå ind her. Okay, ja. Herinde vasker vi penge. Ja, okay. Nå, det kan Så jeg kom godt ind i se. det andet. Der er masser af patter. Det herinde, det kan I ikke holde til, hvis I er meget små. Hvor fanden gik I hen? Nå, der. Jeg er her, Marco. Ja, det er fint. Her er torturrummet. Hvad fanden er det? Hvorfor? Det er torturerummet, det er her, vi klipper folk. Den der, jeg sigter på, Er du helt sindssyg? den tager vi folks tænder ud med. Er du helt... Den her skov her, den har jeg hugget hovedet af folk med. Jeg kan godt se, der er lidt blod. Der er lidt blod på den. Der er lidt blod. Så ja, kom. Ja. Så er vi godt til hverdag, jo. Og hvis I får en pistol, så lad være med at skyde på de der. Så springer det hele ud Ja, til det har jeg faktisk prøvet en gang. Ja, Det går ikke så godt. Hvad laver du? Ja, jeg vidste ikke, den ville. Må du dræbes eller hvad? Er der ikke sådan... Shit. Hjælp, jeg skal ud. Bare roligt. Har I ikke realistiske gun sounds på? Nej. Det har jeg. Er du syg i hovedet, det larmede, det der? Nå. Det var Ja, så, man det- fik det er fedt. ørehoved. jeg kunne gøre noget. Okay. Her er spisebord. Okay, Kom. undskyld. Vi går ovenpå. Ovenpå. Bare lige, jeg bøsse. Der er ovenpå. Altså, min karakter bøsse. Hvad sker der? Bare lige. Fite. Har jeg et soveværelse? Hvad fanden blev han af? Nå. Ja, den er væk eller hvad? Troede I seriøst på det? Det hvad? Er der soveværelse til mig eller min hvad? Nå. Jeg skal først. Nej. Oj. Hvad sker der, hvis man hopper Prøv ned at se, så herfra? kan jeg stå heroppe og holde øje med mine personer. Så hvis der er nogen, der gør noget. Det tør jeg ikke at sige. Så skal det her. Kom. Videre. Hvad fanden sker Prøv at der? tænke på, når der er den her server bliver rigtig stor, det er den allerede, men... så kommer vi i bandekrig og sådan noget. Her er mit soveværelse. Det er mig. Jeg har allerede været i bandekrig med Black Cobra. Og nå. Jamen, de spurgte, som jeg vil være med, men jeg tænkte, nej, lort. Hvor gammel er den her server? Serveren, den har kun været oppe i sådan noget. I dag. Herinde kan vi skifte tøj. Shit. Hvor er der Og ikke I taget skal noget op lige tage af, til? der står damesko der. Og I skal ikke lige tage af, der hænger dametøj og sådan noget. Og der er en højsætter. Og her har vi en udsigt. Det er virkelig en dårlig udsigt. Vi har ikke vi har en udsigt. Virkelig Og så har vi også overtaget militærbase. Nå, det kan jo noget. Det kan noget. Nå, hvad er det her? Fordi Black Cobra havde militærbasen. Ja, Så plejer jeg bare lige at tage en anden vej. Ja, også mig. Jeg kom. Drenge! Så godt. Fuck, det går ondt, det der, mand. Så godt, I snakker med en staff, så jeg... Alle. Kom med mig. Hey. Der er pool. Der er ikke nogen, der fører vejen. Nej, det er kun mig, der fører vejen. Nå, Nej, mig. skal vi prøve at spille pool, eller hvad? Ja. Det kan vi godt lade være med. Nå, det gør du ikke alligevel. Kom, så går vi udenfor. Nej, det regner. Fuck. Skal jeg vise jer den lækker udsigt? Ja, kom. Kom med det. Nej, det er faktisk lækkert. Nej! Skal vi gå med? Skal vi gå med? Jeg er her igen. Nå, ja, fuck, det er stort. Jeg skal også lige prøve. Kan vi stå her? Nej. Nej. Nej, jeg kan ikke komme op. Den er også bare mærke. Sådan her. Du kan stå op på de der. Ja, kom. Ja, her. Nej! En på Black Cobra, vil I vide noget? Dem har jeg været oppe på et tag og smidt ud over. Hvor? Altså, og så præsidenten, ham har jeg været oppe på Mount Chiliad og skudt ud over. Med et skud i benet. Jeg kommer. Det var Hallo, lidt Marco? Ja. Au! Nej, jeg vel. Ha. Jeg er meget klar. Hvad fanden er det, der sker med mig? Det ligner, jeg
Nå, kom. Nej, mand. I gang, mand. Altså, fordi der er pige, der hænger ud. Hernede høster vi. Gul bil! Au. Der var en gul bil, så. Nej, der var ikke. Au. Hvorfor fuck ligner du bliver bullet? Ja, det ved jeg heller ikke. Hvad sker der? Hallo, når man gør noget dumt, så bliver man taget, det har jeg advaret om. Så bliver jeg dræbt lige om lidt. Om I går over til vores biler. Jeg skulle ondt. Okay, hvad fanden laver du? Nå, skal vi lige have en ordentlig udsigt? Eller skal vi ned til militærbasen? Ja, kom. Det, så tag et Du stort. hopper ind i min bil, ham der, han må... Men jeg vælger bilen. Nej. Kom tilbage. Væk. Jeg kan jo dig bare. Hvad synes I om bilen? Den er faktisk fint nok. Det er det her, jeg kalder vores vandebil. Ja, så forsøg på alt. Ej. Nu er der en, der har trykket panik. Sker der noget? Men lov. Ja, jeg er med i politiet. Men det er på grund af, at jeg har 2 liv. Jeg er Bravo 05. Ej. Fuck, jeg har røv til at køre. Jeg kan ikke se det. Ej, du skal lidt. Det er bare hvor vi vores sted, det ligger ude midt ude i England. Der er 14 i byen. Hvad laver du? Fuck, der er helt op til, det er 31 nu. Fryser Vi bliver nødt til at svømme. Men Hvad mener du? Svøm. vi skal svømme over til militærbasen. Ej, det kan du ikke mene. Vi kan dig en quick faktisk. Eller skal vi? Nej, det skal vi ikke engang. Ja! Den kan sgu holde til det der værd, den her bil. Ja, det kan jeg se. Selvom den bliver smadret fucking hurtigt. Og vil I vide, hvad jeg har i bilen? Ja, kom lidt. 750 skud. Hold fast. Og en diesel. Nå. Ej, der er en nemmere måde at gøre det her på. Ja, der er en bro. Altså. Man kan også prøve ned under jorden. Så nemt er det. Nå, sådan noget. Ja, det Så er vi. er det Jeg er militærbasen. Hallo, må jeg lige prøve? Hvad? Hvordan kunne jeg... Det her er den, vi øver med at skyde. Flyt dig, mand. Nå, hvad synes I om stedet? Det er sgu dejligt. Det er faktisk meget Jeg har fint. hovedet Meget, jeg har det er hovedet dejligt. det på Det er dejligt. tanks og alt muligt. Sygt nok. Ja. Nå. Åh, Bag til vingården. bag til Vingården. Tilbage til Midtby. Vingården. Ja, Vingården. Tilbage til vingården. Ja, kom. Vi venter. Så hjælper du os derovre, eller hvad? Ja. Det er dejligt. En eller... Ja. Jeg tager lige en anden, okay? Ja, okay. Ej. Nå, så venter vi op her. Hvad kan vi lave? Nå, vi kan lige... Hallo, stop! Hallo. Nå. Vi skal lave en... Det er jo en af mærkelige grunde, I sigter på. Hvad? Sigter på. Au. Hej. Skal vi over til den Vingård, eller hvad sker der? En fucking mere. Hvad? Hallo, skal vi over til Vingården, eller hvad? Bro, kom nu lidt. Sindssygt. Så vi... Hvad laver I? Hvorfor er du panser? Hvad vi laver? Det vi laver, det er, at vi ejer fucking vingården, og gider du smutte dit fucking passersvin. Jeg blev tæppet. Det er vores Det er det. Vingård med... Blev du tæppet? Hvad laver du? Nå, men så tager vi bare hænderne op, i går. Ja, til
hende Nej, op. altså I kan ikke tv mig. Nå, okay, undskyld. Ben! Dreng. Ham der råber på politi, vil jeg spørge, er det bare sådan, er det ikke en der bare blive Hvor politi? dreng, skal vi prøve at hoppe ned herfra? Alle er start her. Hvad sagde du? Alle? William har åbenbart næsten givet alle på serveren givet staff. Hvorfor jeg ikke fået det? Jo, for jeg har ikke fået det. Sig det, hun skal give mig Det er det. godt. Sig hende, at hun skal give mig det også. Vil du vide noget? Ja. Ham der bare, han havde, jeg elsker mennesker, der er helt sorte. Han elsker mennesker som hvad? Der er helt sorte. Marco, hop ind i min bil. Krakker. Nej. Det er lidt mærkeligt navn, synes jeg. Ja, jeg har en perfekt bil. Jeg tror bare ikke, den der kan trække op af Mount Kilian. Hygge dig. Hygge dig. Tre, to, 1, nu. Loyal to family. Om vi skulle smide ud af banden? Skal vi smide ham ud af banden? Drukne ham på det. Nej, det skal vi ikke. Nej, det er for sjovt. Men altså, jeg har en måde, vi smider folk ud Hvad af. sker der? Nej. Ikke rejse mig. Lav nu. Jeg har en måde, vi smider folk ud af banden på. Vi tager dem ned i torturrummet og torturerer dem. Undskyld. Skal vi Kig gøre det ned. meget? Undskyld. Det er... Ej. Jeg synes, du har fået nok af. Hvad sker der? Ej, jeg drukner. Ej, bro. Nej, ikke mig. Jo, dig.